Bulettes dag. Så en helt normal dag med Bulette. Og jeg ligesom fortæller, Henriette vil så være Bulette, og Mariette vil spille sig selv og Benny. Okay. Bulette kommer hjem efter en hård dag i skole. Hun har haft 2 timer. Hun stiller skoene pænt på plads. Stiller tasken klar til at lave lektier. Og hænger jakken op. Efter en så lang og opslidende dag foretrækker Bulette at skifte til noget mere komfortabelt tøj. Når Benny kommer på uanmeldt besøg, føler Bulette sig dog forpligtet til at tage sin klædedragt på, så Benny ikke bliver utilpas. Efter Bulette har vist på Benny, kommer han til sit opholdssted, og hun giver sig i færd med lektierne. Det er hårdt at lave lektier, og Bulette har brug for væske for ikke at blive dehydreret. Derfor kalder hun på sin personlige tjener. Mariette! Ja. Kan du ikke lade mig? Kan du selv gøre det? Nej, jeg er travlt. Jamen, jeg er også i gang. Gider ikke bare gøre det. Jeg gider ikke, og jeg gider bare heller ikke, du skal styre mig, jeg har travlt. Jeg gider ikke, hvordan jeg skal bare lave en lektie, okay? Ja. Jeg er ikke nogen til at styre mig. Ja. Efter Bulette har fået væske og næring, føler hun sig udmattet efter den hårde indsats på lektiefolken. Hun tager derfor en lur. Efter kort tid er der dog bud efter Bulette af selveste Sildefodien. Jeg laver ikke noget. Jeg synes ikke noget med det. Vi er sejt skøntur. Tak. McDonald's, vi er også et kilo slik. Det er helt fint. Okay, vi ses. Bulette hopper hurtigt i noget tøj. Som faktisk Superman er Bulette altid klar til at redde butikken, når der er brug for det. Derfor er Sille og Bulette nødt til at vende øsen hjemad efter en kort køretur. Bulette iler afsted for at gå til arbejde. Når klokken har slået 22, vender Bulette snuden hjemad med håb om at få stillet sin sult. Da hun kommer hjem, bliver hun mødt med kartoffelskræller og en kold kyllingesnitzel, som absolut ikke falder damens smag. Hun går derfor sulten i seng. Nej, vent. Efter blot en time er der mus i spejlhuset. Denne mus er Bulette. Sulten har overtaget hendes krop, og spejlbølse er den foretrukne favorit til at dulme den voldsomme sult. Der er dog én ting ved mus. De efterlader altid spor.